Jeg trykker på den rigtige nu. Godmorgen, holdet. Vi er til træning i dag. Vi var også det første, der var herude. Vi havde bare lige husket vores låse ind drik. Det havde Christian så. Han reddede os. Klokken er... Er der meget ekko? Det finder vi ud af. Klokken er 20:20. Vi er på hold klokken 9. Jorden, han er vildt med at strække ud. Det er jeg selvfølgelig også. Så vi er her lidt tidligere for at strække ud, inden holdet starter klokken 9. Kan du sige hej, skat? Kan du sige hej? Hej! Ja, det var godt, skat. Ja, super. Jeg har sagt, at vi skal strække ud. Nå, holdet, lad os lige få en snak. Det er et fuldstændig umuligt lys, jeg har lagt på dagen her. Ja, det er det faktisk. Øjeblik. Det var bedre. Sommerhav, var det ikke det? Goddag. Ja, goddag og velkommen til. Frederiksen, hun plapper løs. Okay. Og det er også lige lidt op. Det var da utroligt. Så, nu ruller vi fandme. Hej, holdet. Jeg vil simpelthen lige tjekke ind jo, og bare berette lidt om, hvordan står det til i den lille... Nu siger jeg Bix. Jeg har jo nu... Hvad er datoen? Den kan vi tage derfra. Vi har fredag den 19. januar i dag. Frederiksen, betyder det, du er hjemme? Ja, det gør det faktisk. Fordi i går var jeg ude og optage en kampagne, men jo også at deltage i et kursus for Teknologisk Institut i personlig planlægning. De har ikke betalt for, at jeg skal nævne dem herinde, men det gør jeg gladeligt, for det var... Kækæs! Det var virkelig et godt kursus. Man kunne godt tro, når det er mig, at det er sådan noget, så er det sådan en selvudviklingskursus, et eller andet. Nej, Teknologisk Institut har over 1000 kurser, som henvender sig hovedsageligt til, hvad kan man sige, medarbejdere og arbejdsgiver. De sørger for kompetenceudvikling, sådan at man på en arbejdsplads ikke behøver at gå i stå. Så jeg var til kursus i går med 10 andre altså folk ansatte i virksomheder. Alle mulige forskellige stillinger, alle mulige forskellige virksomheder. Fælles for os var, at planlægningen godt nogle gange kan blive lidt optimistisk. Så jeg har fået nogle kanon fede redskaber, som jeg altså er lykkelig for at gøre det. Jeg føler, at de sådan er landet, sådan lidt skæbneagtigt, sådan er landet nu. For det er 2024 nu, ikke? Og vi har de fedeste fucking projekter på balletten, men det betyder også, at det er tungen lige i munden. Og det er noget med at få planlagt
realistisk og effektiv. Så jeg er meget taknemmelig for at have været på det kursus. Det var fuldstændig kanon. Derfor har jeg også fri i dag. Jeg tog fri i går for at komme på kursus, og så kunne jeg godt ligesom se, okay, der skal afleveres en klade på den her video, jeg skal poste på Instagram. Den kunne godt komme til at tage lidt. Den tog mig en 3-4 timer her til morgen at få færdig. Sådan kan det jo gå nogle gange. Det er måske også egentlig hurtigt nok. Jeg havde lige 50 klip, jeg skulle kigge igennem. Godt. Så den fik jeg afleveret, så jeg har fri dag, og det betyder, at klokken den er nu været 12. Og i princippet så er jeg så færdig med dagens arbejde. Simpelthen. Det, er jo, det kan jeg også noget. Apropos arbejde. Jeg føler lige, at vi skulle stå anderledes. Ja. Apropos arbejde. Jeg har været jo i job nu. Fuldtidsjob. Kører vi på 7. uge? Ja, det kunne det faktisk. Det kunne vi faktisk godt gøre. På 7. uge. Og jeg er fuldstændig vild med det. Hvis man har set lidt med på Instagram, har jeg også delt lidt om blandt andet, hvad jeg oplever, at det gør for mit nervesystem. Og så kan man sige, Frederiksen, hvordan ved du det med sikkerhed? Jeg ved det med sådan rimelig sikkerhed, fordi mit Garmin-ur måler min kropsreaktion på omstændighederne. Jeg har snart haft det her Garmin-ur i 2 år, og sådan, jeg har virkelig kæmpet for at få det, der hedder body battery stressniveau, det kalder Garmin det, til at hisse sig fucking ned. Jeg var inde og læse på det, da jeg fik det for 2 år siden, for at forstå, hvad er det, det måler på. Og det måler på noget, der hedder HRV. Når man går ind og læser om HRV, så kommer man ind og læser om det parasympatiske og det sympatiske nervesystem. Altså, nu skal jeg til at sige fight or flight, men det er jo egentlig mere alarm eller ro, er det jo faktisk. Så hvad hedder det, at jeg nu er startet på et fuldtidsjob og har fået en gave med mig, som hedder ret stor ro på nervesystemet, havde jeg ikke nødvendigvis set komme. Nu er jeg så også på det kursus, der i går. I min gamle stilling i telebranchen, hvor jeg jo til sidst, altså jeg var coach i mig i de mange af årene, og lige havde et halvt år som konstitueret teamleder og sådan noget. Min rolle blev mere og mere noget med at samle nogle bolde op, og noget med at sidde i en masse møder omkring en masse tiltag, som der i øvrigt ikke rigtig var nogen, der tog alligevel, og så hoppede jeg. Altså jeg i går på det kursus der, jeg kom totalt, det var sådan déjà vu lidt. Samtidig med, at det også var en enorm stor bekræftelse for mig i, at jeg lige nu er det rigtige sted øjeblik. Totalt irrelevant opkald. Okay, det ligner bare et vigtigt nummer. Nå, hvor kom vi fra? Nå jo, jeg blev bare lige mindet om, at jeg er et rigtig godt sted lige nu på en arbejdsplads, hvor at, jeg kan, det er fuldstændig umuligt for mig at tage projekter med hjem, for jeg sidder bare i kundeservice. De opgaver, jeg har, er at holde mig opdateret på services, produkter, rutine, arbejdsgange, sådan nogle ting her. Men så er min opgave jo, at når en kunde henvender sig, skrift eller telefon, så er jeg der. Jeg besvarer. En opgave tager typisk mellem 2 minutter og 20 minutter at løse. Alt efter, hvor meget vi lige skal have afklaret. Og så er den opgave færdig. Der er ikke noget af det her, jeg tager med hjem. Og jeg forsøger i øvrigt også, hvis der er sådan nogle ting, jeg skal undersøge, og afslutte dem samme dag. Det kan jeg bare mærke. Det er fucking lækkert til mig. Det betyder så også, hvad er der med den telefon? Jesus Christ. Vi sætter den lige på noget søvnfunktion her. Og jeg tror måske, det er også det, der er med til at holde mit nervesystem i ro, fordi at jeg inde på mit arbejde, de 8 timer om dagen, jeg skal ikke hisse mig op over noget. Det ved jeg ikke, om det giver mening. Jeg skal ikke nå noget. Jeg skal ikke nytænke noget. Jeg skal ikke forberede noget. Jeg har ingen skid deadlines. Ingen deadlines overhovedet. Det er bare klok ind, arbejde. Klok ud. Og nu siger jeg bare, men det kræftede mig også lækkert. Det er haftet mig også lækkert. Og så i øvrigt et kulturmiljø, hvor, kan man sige, trivselen er høj. Det er så søde kollegaer, jeg har. De 2 kvindelige teamledere, vi har nede i vores team, er fuldstændig fantastiske. Enormt inspirerende måde at lede på. Altså jeg lærer
så meget af at observere bare hele teamet. Vi er sådan 20 nede i mit team, tror jeg. 50 på hele kontoret. Alle snakker med alle. Alle fucking var inde og hilse første uge, mig og ham, jeg startede sammen med, var der. Alle snakker med alle. Det er så flat. Jeg er så glad. Og det håber jeg kommer til udtryk i den her samtale, som jeg tror har været lidt lang. Jeg vil simpelthen bare opsummere. Og det mærkede jeg så igen i går på det kursus her. Sådan nogle af de der historier, de andre fortalte, og ting ind fra højre, og kollegaer, der kommer med opgaver, og ledere, som ikke er ledere, men forsøger sådan lidt mere magtmisbrug at være en chef. Altså sådan, jeg er så glad for, at arbejdsmarkedet har vist mig, at det også kan være andet, end det var der. Jeg elskede kundeservice dengang. Knuselsker kundeservice nu. Jeg synes, det er så fed en funktion at sidde i. Altså sådan, jeg synes, det er så fedt. Og så kan jeg gå hjem og lave mit andet arbejde. Mit selvstændige arbejde. For jeg har jo stadig mit CVR-nummer. Har fået lov at lave alt det, jeg nu vil. Jeg troede faktisk, jeg skulle coache noget mere. Det kan være, vi skal snakke om det. Det ved jeg ikke. Long story short. Lige nu er jeg stadig som ny inde på det arbejde, og der er i øvrigt også sådan på en måde varslet, ikke på en måde, der er varslet overarbejde i januar, måske også i februar. Og det betyder, at jeg kan lægge endnu flere timer derinde og hurtigere lære endnu mere. Jeg vil rigtig gerne bare nå til et sted, hvor jeg kan det hele. Så det har sådan, jeg har faktisk valgt at sige, coachingen er på en måde på standby, imens at jeg stadig er ny på arbejde, for jeg har også brug for at kunne, hvis jeg har behov for det, læne mig tilbage efter arbejde og gøre det, jeg har lyst til. Og ikke skulle risikere eventuelt ikke at kunne være det, jeg gerne vil være for en coaching-klient. Jeg har nogle få stykker, jeg har fortsat med. De kender også situationen, og jeg kender dem ret godt. Så ja, det er sådan, den er. Så lidt influencer-arbejde og lidt, ja, andet side hustle. Et lille CrossFit event snart. Jeg tror, den her video godt kunne komme ud inden. Jeg håber fandme, der er udsolgt. Altså, det er gratis event, vi holder ude i Norge. Men det gad jeg godt, at der var mere af i 2024. Nå. Vi kom også fra noget med personlig planlægning. Jeg sidder her med computeren. For det var fandme godt i går, og der er nogle ting, jeg så lige vil dykke lidt ned i. Og få sådan udpenslet lidt og lavet en effektiv to-do-liste i stedet for en liste med overskrifter, som totalt overvælder mig og gør mig handlingslammet, og det er slet ikke det, der er mening. Det vil jeg lige sidde med. Det var en lille update herfra. Hvad hedder det? Apropos noget af det, der skal ske i 2024, så omhandler det blandt andet vores sommerhus. Og der er vi på vej ud senere i dag, så synes bare, at vi skal sige, så ses vi ude i sommerhuset. Ses ude i sommerhuset. Det er godt, ja. Hej, mand. Hej. Hej skat, velkommen til sommerhussnak. Jeg håber, den er god. Hvad hedder det? Fordi det er 2024. Jeg har lige luftet, da vi stadig var derhjemme, at der skal ske rigtig meget i år. Og jeg har været på personlig planlægningskursus, og det kommer jo så også til ekstra gavn med det, der skal ske her med sommerhuset. Ja, vi er i sommerhus nu. Det har vi ikke været siden, der var fucking grønt på træerne. Ej, det er lang tid siden. Siden slut september. 5 måneder, ja. Ja, det ved jeg sgu ikke, om det er 5 måneder. Det er nok mere 4. Men siden der var blade på træerne. Og det siger nok også lidt om, vores beslutning. Simpelthen om at sælge sommerhuset. Vi sælger sommerhuset. Kunne man mærke, at det var sådan lidt et tilløb? Vi sælger simpelthen sommerhuset. Og så kan man jo godt tænke. Hvad tænker det man så? Ja, det så tror jeg, man tænker. Det har jeg i hvert fald oplevet fra vores venner og familie. Mest venner, når vi har sagt, at vi vil af med det, at så er spørgsmålet, jamen hvorfor I har været så glade for det? Nej, hvorfor gør I det? Ja. Ej, det tror jeg er en dårlig beslutning. Nej, det er der ikke nogen, der siger. Nå.
dårligt husket, skat. Okay. Men folk spørger, ej, men I har da været så glade for det. Og der må vi jo bare sige, da vi købte det her for snart 4 år siden. 4 år? Ja. Hold da kæft, tiden er gået i store. Ja. Da vi købte det her for 4 år siden, ja. Hvad hedder det, der var vi sgu et andet sted i livet. Der var ikke nogen af os, der var selvstændige endnu. Nej. Vi var heller ikke sådan rigtig for alvor startet til CrossFit. Nej. Vi lå bare at betale et medlemskab. Det er vi nu. Vi er virkelig, hvis I skulle være i tvivl, startet til CrossFit nu. Tidligere selvstændig. Nu ansat. Nej, jamen nu begge dele. Nu hybrid. Hybrid ansat. Hybrid selvstændig. Ja, ja, okay. Jeg er blandt, ikke? Og nu er jeg selvstændig. Ja. Nå, så der er ikke nok timer i døgnet. Nej, og så en ting er med timerne, og så er der noget med, når man har en selvstændig forretning, så er der et sted, man gerne vil prioritere at lægge noget fokus. Mm. Og ja, nu er jeg også tilbage i et fuldtidsjob, men jeg har stadig en selvstændig forretning, som jeg gerne vil prioritere at lægge noget fokus i. Og så vil vi jo faktisk begge to, og det er vi jo ikke bange for at sige, skal gerne prioritere noget tid og energi i vores CrossFit. Og det har bare gjort, at vi har nedprioriteret at komme herud, fordi vi hellere vil til weekendstræning og til hygge og til at chippe og få kage og altså sådan... Vores community base i Norge er blevet en stor del af vores hverdag derude, og vi er begyndt at bruge mere tid på at skabe hverdagsluksus og føderutiner derhjemme, end at komme herud. Ja. Og jeg tror, det er ikke fordi, at vi er trætte af vores sommerhus overhovedet ikke. Mm. Vi føler bare, at... Det bliver neglected. Nej, ja. Det, men også, at... Nu byder vores liv ind til noget andet, og der har vi nogle andre drømme, eller andre... Ja, vores veninde Louise, hun sagde det. Hun var en af de første, jeg sagde det til, for jeg følte, jeg skulle bryde isen med nogen, for ligesom at turde gå videre til andre. Og hun var den første, hvor jeg sådan sagde, jeg tror, vi overvejer at sælge sommerhuset. Og hendes reaktion var sådan her, okay, måske har I også bare fået det ud af det, I skulle have. Ja. Det synes jeg, man var så fint det sagt, for det har ikke været en, det er jo igen det der med, det har ikke været en fejl, fordi vi nu... sadler om overhovedet. Det har fandme været godt til os. Det var med sommerhus. Virkelig. Og det er det stadig. Og jeg vil så også sige, at det er en fuldstændig forrygende Airbnb-forretning. Altså, vi kommer til at sige farvel til en det form for en skøn. Det skal være også på salgsopstillingen. Det synes jeg. Det hvis man leder efter et udlejningssommerhus, så skal man lige holde øje her. Der er nogle projekter, som vi skal have lavet. Vi har haft en mailer ude at kigge. Og, Jokkedrengen har været ude alene med mailer, og vi har gennemgået nogle projekter og ting, der skal forbedres. Og det er nogle store projekter, nogle små projekter, og nogle medium projekter. Som kunne akkumulere, men han har kigget med dig og tænkt, hold kæft, en flot fyr og en tømmer, tror du ikke, du skulle lave noget af det her selv. Og det er jo selvfølgelig sådan noget som at få lavet tag. Så vi er i den her weekend simpelthen for at få taget nogle mål til det tag, der skal handles ind til og senere bygges. Men jeg tror, ved du hvad, jeg faktisk tror, har jeg kørt med trailer i mit liv før? Det tror jeg faktisk, jeg har. Og måske er jeg god til det. Du bliver pissegod. Ja. Der skal rives af og rives ned og bygges op. Og der skal bare køres på lossen. Og du kan jo like mig til. Ja. Det er perfekt. Ja, jeg håber, jeg tror, jeg er god til at køre med trailer. Ja. Det, altså bare fordi vi skal lave en renoveringsprojekt her, så er det jo ikke ens betydning, at vi skal bruge en trailer. Det er fordi, jeg hørte det, når du sagde trillebør. Trailer, skat. Undskyld, ja. Ja, 12 år. Jeg var sammen med hende i 12 år. Du er nødt til at klippe ud, du misforstår mig efter 12 år. Ja, det er ikke så. Det klippede ud, når det var status på sommerhus. Ja, tak. Vi ses forhåbentlig derhjemme til noget mere CrossFit. Ej, vil du ikke sige det, skat? Jo. Ja. Perfekt. Det var 5 meter. Midten er set, hvor meget cirka er det midten af centeret af top og taget, ikke? Ja. Og så her. Okay. Okay, men du manglede... Lad os sige... 3,50 meter. Ja. Hvis du kan se, kan vi for parallelt forskyde den linje, toppen og taget herned? Du kan se, den linje tagryggen er på nu, ikke? Nå, parallelt, ja. Parallelt på slut, den linje ned med målebåndet, cirka. Så, hvem er det, der beslutter, om vi kan det? Det siger, spørger jeg dig om, Sundsberg. Spørger du, om vi kan det? Nej, jeg spørger dig, vil du holde øje med, om den her linje er parallelt på slut? Ah. Så jeg holder den cirka samme afstand ned fra taget her, og så derovre. Ja. Så er det mere, så er det lidt mere. Er det mere? Ja. Ej, det var for meget. Ja, det er god.
Skal jeg så holde på noget her? Nej, du skal ikke holde på. Nej. Hvordan skal du linje? Jamen, den er på skud nu. Okay. Hvad så nu? 3 meter. Der. Sige. Vil du holde den herinde? Ja. Dernede for enden af taget. Ej, det tror jeg faktisk godt, jeg kan. Nej, hvor er det dygtigt. Der. Det er 6 meter og 20, så det er 6 meter og 30, jeg siger det. 6 meter og 30. Og så skal vi have længden her ned til. Fuck, det er en god pind, det her, der er nogen, der har fundet. Jeg tror ikke, det handler om. Okay, et mordervåben. Vidste du godt, det er en svampebestand, der har indtaget træet? God pind. Det kan godt forstå, at nogen har gæft. Ja, hvad sagde jeg? 6 meter og 20? Sagde du ikke 30? Jamen, vi har det på video, kan man sige. Fuck, du tømmeragtig skat, du er. Det er så fedt. Ja, det er klart. Det tror jeg godt, jeg kan finde ud af. Pas på dig selv, skat. Ja. Skal jeg bare blive ved? Ja, tak. Hvor er det? Du bliver her. Ja. Flip. Flip? Ja, flip. Oh. 5 meter, 6, 7, 2, 80, 8, 3 meter. 5, 6, 7, 8. Er du med? Ja. Det er så godt, det her.